Hvad så allesammen? Velkommen til en anden video. I dag har jeg fødselsdag. Så det her bliver sådan en video, bare sådan min fødselsdag. Og vil I ikke rigtig gerne lige give mig en fødselsdagsgave, lige gå ned og subscribe og like den her video, så vil jeg blive rigtig glad. Philips fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Tillykke! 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 Tak. Jeg venter lige. Okay, jeg skal lige pakke den her gave, vi har fået min mor og far, og William, tror jeg, og Mark. Ej, 700 kroner. Hey. Og så har jeg fået, det her er min bedste og min bedstefar, der har fået AirPods og sådan en overstrækningstus til skolen. Og så Emilie, der har jeg fået 150 kroner. Rubber poster. Det er sådan en til cyklen, så kan man sådan sætte sæden ned, når man skal køre ned, så kan man køre hurtigt ned, så får man ikke sådan op i røven, når man kører ned. Okay, nu vil jeg lige pakke dem her op. Med AirPods. Se lige her. Shit, man. Det er sgu da endnu ikke det der. Så har jeg fået pakket dem op. Og så vil jeg så lige sætte dem til opladning, og så vil jeg så prøve dem bagefter på. Nu er der dækket op til, at vi skal spise, så de bliver rigtig lækre. Så for dem her, hvad hedder det, AirPods. Dem er jeg super glad for, og de spiller mega godt. Tusind tak for gaven, bedste af bedste far. Så har vi lige spist aftensmad. Vi fik tapas, og vi har spist dessert, og der fik vi onsdagsnegl, jeg ved ikke lige, altså, hvad kalder I det? Onsdagsnegl, jeg kalder det onsdagsnegl. Men det var egentlig alt for den her video. Hvis I vil se flere videoer fra mig, så må I rigtig gerne abonnere. Og hvis I kunne lide den her video, så må I rigtig gerne give den et like. Men giv mig lige en fødselsgave. Tryk lige subscribe, det vil gå lige i hjertet. Jeg ses bare i min næste video. Hej.